Skærmafhængighed og eskapisme. Livet begynder først, når vi stopper med at flygte. For hvis hele pointen med at være her er at leve, men vi ikke engang kan være til stede i vores eget liv, så er det jo tættere på helvede på jorden end noget andet. Og det siger jeg ikke teoretisk. For en af de største grunde til, at jeg har stået stille i mit liv, har været fordi, jeg ikke har kunne se mine egne blokader. Og den største af dem, skærme, den sorte boks, Black Mirror, de siger det til dig op i dit ansigt. Saturns boks, nede i Mekka, den firkant, de går rundt om. Ja, det hele hænger sammen. Universet opererer efter naturlov. Energi ud, energi tilbage. Du giver, du får. Men når vi hælder vores energi ind i en sort boks, der ikke skaber noget, der ikke bygger noget, der ikke forbinder noget som helst, så får vi ingenting tilbage. Det eneste den gør er bare at suge din tid, din bevidsthed og dit fokus. Derfor er det ikke bare en vane. Det er en af de største udfordringer, vi står overfor som menneskehed. Lige nu og fremadrettet. Og det er ikke for at være dramatisk, men det er for at sætte tingene i perspektiv. For jeg troede selv længe, at det bare var underholdning. Men når jeg begyndte at se ærligt på det, alle de timer der forsvandt, al den energi jeg mistede på ingenting, al den motivation jeg lige pludselig manglede, og en fuldstændig uklar retning i mit liv, måtte jeg begynde at anerkende noget essentielt. Det var flugt, det var eskapisme. Og flugt har altid en funktion. Den peger på noget, vi undgår. For der er i virkeligheden kun to muligheder. Enten så programmerer vi vores virkelighed, ellers bliver vores virkelighed programmeret af andre udefra. For det vi konsumerer former vores perception, og vores perception former vores følelser, og vores følelser former vores handlinger, og vores handlinger former vores liv. Men hvis vi ikke er bevidste om det, vi putter ind, så forstår vi ikke outputtet. Så forstår vi ikke, hvorfor vores liv bliver, som det bliver. Og bevidsthed er allerførste skridt. Uden bevidsthed sker der ingen transformation overhovedet. For din telefon er ikke neutral. Den er først og fremmest designet til maksimal stimulation, maksimal reaktion for dig, og maksimal fastholdelse på deres platform. Fordi engagement skaber profit, og engagementen kommer fra polariseringen. Det er derfor, så mange mennesker bliver fodret med ekstremt indhold på nettet. Fordi de vil trigger dine følelser. Fordi dine følelser åbner din underbevidsthed. Og din underbevidsthed skaber virkeligheden. Og pludselig lever du i en mental verden, du aldrig selv har valgt. Og man tror, man interagerer med den virkelige verden på sin telefon. Men meget online er enten bots, manipulation eller kurerede narrativer. Og det kan man også se historisk set. For folks holdninger bliver påvirket af dem, de kigger på. Valg bliver påvirket. Kultur bliver påvirket. Derfor er det naivt at tro, at det ikke påvirker individets virkelighed. For det gør det. For hvis vores følelser bliver styret, så bliver din perception også styret. Og hvis perceptionen styres, så kan din virkelighed også styres. Og skærmen er et spejl, men et syntetisk falsk spejl. En portal til verden. Men det er ikke den rigtige verden. Det er en filtreret verden. En virkelighed designet til separation. Fordi hvis du konstant ser konflikter, så tror du, verden er i konflikt. Og hvis du konstant ser frygt, så tror du, verden er farlig. Men virkeligheden offline er noget helt andet. De fleste mennesker, jeg har mødt, er kærlige, åbne. Derfor splitter skærmen os fra enhedsbevidstheden, som er en naturlov, loven om enhed, fra oplevelsen af, at vi faktisk er forbundet til Gud. Og vi står ved et bristepunkt. Det er derfor, jeg laver den her video. Vi er en kultur af overforbrug, dopaminoverflod, total frakobling og opmærksomhedsudnyttelse. Og intet er tilfældigt. Ingenting opstår ud af ingenting. Milliarder er blevet investeret for at forstå din og min hjerne, så vores fokus kan fastholdes. Og ja, informationen til at slippe fri findes også. Men det er der, hvor ansvaret ligger på dig til rent faktisk at opsøge det, som hjertet vil. Så hvor starter vi? Hvis vi er dybt afhængige med observation, track din dag, se hvor flugten sker, og hvad trigger den, og begynd at forstå din indre funktion i, hvorfor man rent faktisk gør det. Den viser jo bare, hvor vi flygter fra noget, og skabe et alternativ. Du kan ikke ændre dig, hvis du bliver ved med at fortsætte det gamle. Og det kan godt være, det bliver ubehageligt i starten, men ubehag i kærlighedens tjeneste er udvikling. Og her kommer nogle konkrete vaner, som jeg har implementeret og som hjælper. Hav et sted, du kan fysisk lægge din telefon væk fra dig. Ingen scrolling i sofaen eller sengen, fordi det paralyserer dig i en trance. Brug din telefon funktionelt. Så tag den kun i brug, når du rent faktisk skal bruge den til noget produktivt. Inden du begynder at gå hen til din telefon, så sig højt, hvad du kommer til at bruge den til. Så du, når du står foran telefonen, rent faktisk kan sige, nå ja, det er nok ikke så vigtigt at gå ind og tjekke Instagram. Og kombinere din konsumering med skabelse. For eksempel, sig til dig selv, at du kun må se din yndlingsserie, når du er nede at træne. Fordi så laver du noget produktivt, samtidig med at du giver dig selv dopamin. Men du gør det også, når du gør noget produktivt. Og lad ikke din telefon være i det samme rum, når du skal
sove. Find et sted, hvor du kan oplade den ude for dit soveværelse, så den ikke er en mulighed, når du først ligger i din seng. Og skab en fast døgnrytme og et tidspunkt på døgnet, hvor du går i seng, og ikke går på kompromis med det. Og sidst men ikke mindst, bryd ikke dine egne regler. Skab en stærk forbindelse til din autoritet og din indre autoritet, så du rent faktisk holder ved, hvad du siger. Fordi hvis du bliver ved med at bryde dine egne vaner, så stoler du ikke på dig selv. Og efter det her er det der, hvor det bliver smukt. For når vi stopper med at automatisk konsumere, får vi et valg. Hvem vil vi være? Hvad har vi lyst til at stå for? Hvad vil vi bygge nu? Og hvad vil vi give verden? For de fleste ser kun fragmenter af os, så det vigtige er ikke deres mening. Det vigtige her er, at du følger dit hjerte. Og tid er ikke bare en ressource, det er livskraft, og det fokus kan du bruge til at få det liv, du vil have. Det er en spirituel valuta, og det er derfor, de så gerne vil have fingrene i den. Fordi du kan ikke skabe det liv, du gerne vil have, hvis du bliver ved med at bruge din tid forkert. For når det bliver brugt ubevidst, forsvinder dit liv bare i konsum. Men når den bruges bevidst, opstår skabelse. For intet kan vokse i ren konsum. For alt, der vokser, kræver rent faktisk deltagelse. For livet kan ikke pauses. Og skærmen lover en pause, der ikke eksisterer. Den tager det mest værdifulde, vi overhovedet har i vores liv, vores opmærksomhed, og bruger den mod os. Men vi kan vælge anderledes. For livet begynder ikke, når vi får kontrol over vores teknologi. Det begynder, når vi stopper med at flygte fra os selv, og faktisk træder ind i det, vi er her for, nemlig at leve og elske.